Klokken er 18. Fra Fjerrupgård Forsamlingshus Slotsplads holder Hans Majestæt formanden nu nytårstale. Nytåret gør tidens gang tydelig. 2024 møder 2025. Når klokken slår 12, strejfer 2 år hinanden, og afslutningen bliver til begyndelse. Mange gør status nytårsaften. Hvad tager vi med os for året, der gik? Og hvad ser vi frem til i det nye år? Jeg tager særlig én oplevelse med mig fra det gamle år. At stå i døren i Las Vegas forsamlingshus sammen med alle de andre frivillige til vores arrangementer fylder mig med glæde og taknemmelighed. For det skal der lyde en stor tak. Nedslagspunkter er kunstudstilling, rapkoncert, organiseret af de unge selv, julebal og fællesspisninger. Alle eksempler på aktiviteter, der binder os sammen i et lokalt forankret fællesskab. Netop der mødes vi på tværs af status og økonomisk formåen, og byder hver især ind med fællesskabets kapital, frivillighed. En klog person sagde engang: kultur er alt det, der binder os sammen, men som ikke kan købes for penge. Og det er der nok et gran af sandhed i. Frivillighed er der brug for på Las Vegas Djurs. Opgaverne, de er mange og forskelligartede. Har du mod på at bage en kage, hjælpe med at stå i indgang eller bar? Måske du har hænderne skruet rigtigt på og kan give et nap med vedligeholdelse. Der er plads til alle. Også i bestyrelsen, som vælges på generalforsamlingen den 13. marts 2025. – 2025 ser allerede spændende ud. Flere arrangementer er i støbeskeen. Dansens dag den 12. april. En dag med folkedans, linedans, tango og salsa-dans om aftenen. Den lokale kunstnergruppe Skaberi udstiller fra den 16. april. Og senere på året, der kan vi glæde os til et gensyn med Boreas Korteater. Det er den 14. september. Dette blot for at nævne nogle af initiativerne i det nye år. Las Vegas drives og finansieres delvis af medlemskab af foreningen. For et beløb på 150 kroner om året kan du være med til at sikre, at der også i fremtiden er et lokalt kulturhus i nærheden af, hvor du bor. Et medlemskab giver indflydelse på, hvordan fremtidens lokale kulturudbud skal se ud. Hvordan inviterer vi børn og unge bedst muligt ind i fællesskabet, er blot én af fremtidens muligheder. Udfordringer. Dine meninger og dine tanker
er ikke uden betydning. Opfordringen herfra er derfor entydig. Betal kontingent. Meld dig ind i fællesskabet. Jeg vil gerne benytte anledningen til endnu at rette en tak til alle, som har støttet op omkring Las Vegas i 2024. Tak til Norddjurs Kommune og diverse fonde, der via målrettet fundraising har gjort større projekter vedrørende huset muligt. Og ikke mindst en tak til alle de frivillige, der bar lidt mere end deres egen vægt. Forbundne, forpligtet for Las Vegas Djurs. Godt nytår.